hold nu op, Andreas. Hele lang vej med 150S. Jeg har ikke været væk fra campus i over et halvt år. Ja, Søren, jeg glæder helt vildt til en demonstration af det nye 5G-netværk. Min mors net er så langsomt. Så langsomt, mand! Og nu vil jeg endelig kunne downloade World of Warcraft. Ja, og jeg vil kunne streame diskret matematik i dobbelt hastighed. Og prøv lige at se derovre, der er piger. Og de her hastighedsvektorer peger direkte imod os. Indleder vi ikke til scenarie 25B? Vær hilset, my ladies. Mit navn er Andreas, og herren ved min side hedder Søren. Ej, hej. Hvor er vi bare glade for, at I kunne komme til vores demonstration. Mit navn er Havre, og det har min veninde Solskin. Vi har faktisk forberedt et skilt til jer. Men vent, det er ikke en demonstration af 5G, det er en demonstration imod 5G. Ja, selvfølgelig er det det. Alle ved da, at hvis 5G bliver aktiveret, så dør alle verdens dyr og planter. Og desuden, hvis du og jeg... Ja? Du går hen og får børn. Ja? Så vil de helt sikkert få autisme. Ej, Søren. Det skal du slet ikke bekymre dig om. Fordi dine børn skal nok få autisme. Pia, jeg er nødt til at høre. Har I nogen videnskabelige kilder på det her? Altså, det er ligesom bare sådan noget, jeg føler vil ske, ikke også? Jeg kan ligesom sådan mærke det i luften, du ved. Søren! Du, hvad så? Jeg var lige ved at score, mand. Jeg tror ikke, de har ved noget som helst. Hvor er det for ruk? Det kunne de måske godt være, men sådan generelt har de bare sådan et problem med manglende intelligens. Ej, Solskin. Mit horoskop sagde faktisk, at vi ville møde to fyre i dag. Ej, hvor vildt. Det sagde min krystal også. What? Søren, jeg ved godt, du er desperat efter kvindelig opmærksomhed og nærkontakt. Men husk nu på, vi er elitestuderende på Danmarks Tekniske Universitet, og vi må også have standarder. Okay, så. En elitelig støjscenarie G5. Ja, scenarie G5. Hej, piger. Det virker som et super fint foretagende, men min kæreste og jeg må desværre videre. Ej, det var godt nok ærgerligt. Men I kan jo komme i næste uge. Der blokerer vi et sygehus, så uansvarlige forældre ikke kan vaccinere deres børn. Det har I nu mod vacciner. Jeg har ligesom bare ikke tiltro til dem. Jeg tror ligesom bare, at det ville være meget bedre, hvis man nu tog en eller anden mild udgave af sygdommen og spredtede den ind i kroppen. I stedet for et eller andet kunstigt fremstillet et amerikansk laboratorie, styret af Bill Gates. Jeg har lige beskrevet, hvordan en vaccine virker. Ja, Søren, vi skal væk nu. Hov, vent! Skal I ikke have nogen af vores antinander på tilklistermærker med? I kan sætte dem bag på telefonen og undgå kraftigt fingerneglene! Eller hvad med en drømmefanger, så I undgår jeres celler muterer i kroppen? De var helt sikkert stenbuk, de to. Helt sikkert.